Når man snakker om det moderne gennembrud, kan man ikke undgå at komme ind på romantikken. For det moderne gennembrud var den periode, der kom lige efter romantikken. Romantikken var en litterær periode, hvor man fokuserede meget på det perfekte liv, og som fremhævede følelsen og fantasien. Den danske litteratur var meget romantisk og påskønnet, men Georg Brandes, som var en dansk kritiker og litteraturforsker, forlangte, at man skulle sætte problemerne under debat, og han lavede en forelæsning på Københavns Universitet om kritik af romantikken, og hans artikler og bøger om emnet, som udkom i flere bind i 1872, var en stor betydning for det moderne gennembrud. Der skulle ikke længere lægge skjul på noget. Det er først til, at man kom ind på det moderne gennembrud, hvor man fandt ud af, at verden egentlig ikke var så perfekt igen. Man begyndte at skrive mere realistisk, livet blev set som noget konfliktfyldt, og der blev lagt vægt på detaljer. Man fik øjnene op for den virkelige verden og dens realisme. Det moderne gennembrud er en periode, der gik fra 1870 til 1910. Det moderne gennembrud handler meget om, hvordan forfatteren gjorde oprør mod romantikkens måde at skrive på. Man blev mere moderne og ikke nær så konservativ med religion, kvindernes stilling osv. Man fik indført politik, og der var flere, der havde ret til at stemme. Danmark begynder at blive et moderne samfund. Naturalisme var en stor del i det moderne gennembrud. En af dem, som var med til at grundlægge naturalisme, var den nye naturhistoriske videnskabsmand Darwin. Naturalisme forstås gerne på grund af ordet natur som en tilbage til naturen holdning, som for eksempel at vi mennesker stammer fra aberne og ikke fra Gud. Det var modsætning fra den tidligere periode romantikken, hvor man tænker, at Gud vil svare på alt. Men i det moderne gennembrud er den tid, hvor man udtrykker fornyelse og brud med ældre traditioner og ikke troen på Gud. Det moderne gennembrud er lidt et oprør mod den gammeldags måde at tænke på, for Gud var ikke svar på alt, havde Darwin bevist. Man ville nu have bevist ting og ikke tro, at det nok var sådan det var. Man fik en meget mere naturlig videnskabelig tankegang. Man kan sige, at vi var frie mennesker, vi kunne tænke som vi ville, og ikke blive belært om, at Gud er den eneste sandhed. Sædelighedssynden var en stor debat, som omhandlede seksualmoralen i 1880'erne. Debatten blev frembragt af forfatter og kvindesagsforkæmper. Problematikken, der omhandlede mænd og kvinders forskellige synsvinkel på seksuelle forhold, skabte stor diskussion. Nogle mente, at det seksuelle skulle foregå bag lukkede døre, hvor at mænd havde ret til at opsøge prostituerede, mens andre mente, at kvinder havde ret til seksuel frihed, nemlig at kræve troskab fra det mandlige køn. Man indså, at kvinder ikke kun eksisterede i forplantningens tjeneste, men derimod havde følelsesmæssige seksuelle behov. I det moderne gennembrud kom også industrialiseringen. Det var der, hvor Danmark fik en masse fabrikker. Man kunne nu producere en masse ting, såsom tøj. Men han havde fabrikker, som også kunne lave tøj, i stedet for at man lavede det ud på landet, hvor man ved det. Øl og skråtobak var også noget, man lavede på fabrikkerne. Andre funktioner, som man egentlig selv havde gjort i en husholdning, blev også samlet i store servicevirksomheder, som rensning af tøj i renserier, bortskaffelse af affald i renholdningsselskaber og undervisning af børn i de moderne skoler. Det betød selvfølgelig, at flere og flere mennesker flyttede til byen, da der nu var masser af jobs ledige i de forskellige fabrikker. Fabrikkerne søgte billig arbejdskraft, og arbejdsklassen, som ikke havde en særlig uddannelse, søgte de jobs, så de kunne forsørge deres familie. Der kom en stigning fra 25% til hele 40% af mennesker, der boede i byerne i den tid. Arbejderklassen boede i kummerlige forhold. Man boede meget klemt inde i byerne, og der var ikke meget plads. Lejlighederne var meget små, og man boede ofte mange i en. Om vinteren var der rigtig koldt, for man havde intet varme. Børnene blev ofte syge, og forældrene klokkede fra 6 om morgenen til 6 om aftenen. Det var en tid, hvor Danmark og Europa blev et mere moderne samfund. Arbejdsklassen fik mere indflydelse på samfundet. Det var nu kun folk under 21, der ikke kunne stemme. Og Socialdemokraterne gjorde, at arbejdsklassen fik gode forhold. Det moderne gennembrud litteraturperiode begyndte, da Georg Brandes lavede en forelæsning på Københavns Universitet og forlangte at sætte problemerne under debat, som åbenbarens religiøse livsforklaringer, kvindernes stilling, politik, ægteskabet, opdragelsen, ejendoms- og magtfordelingen af samfundet. I stedet skulle der skrives med respekt for kendsgerningerne og virkeligheden. En samtidig litteratur skulle være realistisk, efter naturvidenskabelige principper, og samtidig skulle den sætte problemerne under debat. En litteratur, der lever og viser den ved at sætte problemer under debat, hed Brandes. Litteraturen blev meget mere samfundskritisk. Litteraturen havde meget frie tøjler i forhold til seksualitet, kvindernes stilling, religion osv.
Billedkunsten fik en vigtig og ny rolle. I stedet for at understøtte den gamle verdens værdier, skulle kunsten sætte problemer under debat, være mere virkelighedsnær og samtidsorienteret, og skabe et nyt rum, hvor der kunne komme fremskridt, og idéerne kunne diskuteres og gro. Det enkelte menneske kunne danne en selvstændig mening, være individuel og dermed være grund til det moderne verden lagt. Kunstneren skal arbejde ud fra naturvidenskabelige principper, hvor man skal bygge på erfaringer, og derudfra skal man så opstille sine love og danne sine egne holdninger. Georg Brandes blev født 4. februar i 1842 i København i en jødisk grossererfamilie. Han blev student fra det von Westenske Institut i 1859 og begyndte samme år at læse jura på Københavns Universitet. Han skiftede dog studie kort tid efter til kulturhistorie, filosofi og til sidst æstetik. På Københavns Universitet, som han forlod i 1864, havde han fået meget indflydelse af Habermas kritiske værker og Kierkegaards filosofi. Det var en indflydelse, der blev ved med at sætte spor i hans arbejde. Brandes ses for ham, der skabte det moderne gennembrud. Brandes satte stor fokus på tabuemner som religion, sociale forhold, ægteskab, seksualmoralen og specielt kvindernes rettigheder. Han mente, at mange emner, som man ikke ville tage op, fordi det var tabu, var blevet vigtige at drøfte, fordi man ikke kunne længere ignorere, at der var nogle problemer i samfundet. Brandes blev førende kritiker i Nordeuropa efter hans hjemkomst til Danmark i 1871 for hans halvårs studier i Italien, Frankrig og England. Hvor Georg Brandes besluttede på at et opgør mod den danske litteratur, som var for romantikken. Georg Brandes udsendte sin bog Hovedstrømninger i det 19. århundredes litteratur. Derefter udkom de 4 bind mellem 1872 og 1875. Den nye tankegang i hans kritiske fremstilling af litteratur skal være ligesom i de større europæiske lande. Hans bøger tiltrækte hurtigt opmærksomheden også uden for Danmark. I første del kritiserede Brandes blandt andet romantikken og romantismen og udtalte, at det var en litteraturlever viser sig i, at den sætter problemer under debat. Brandes lavede forelæsninger om hans bog Hovedstrømninger i det 1900's litteratur og var en stor succes. Det samler mange mennesker, der vil høre hans tanker og idéer. Samtidig blev en række yngre danske digtere, blandt andet J.P. Jacobsen og Holger Drachmann, grebet af hans tanker, som derved også begyndte at bruge hans tankegang i deres noveller og digtning. Hans pointe var, at den danske litteratur ikke havde været meget modtagelig for nye idéer fra andre lande, som f.eks. Frankrig, der var kommode romantikkens litteratur og var mere naturalistisk og realistisk. Men den naturalistiske og realistiske tankegang var ikke kommet til Danmark, og det var der, hvor virkeligheden erstatter den romantiske tankegang. Brandes mening var, at man ikke længere skulle tro på det romantiske, men skulle derimod begynde at tro på det naturlige i livet. Kvinder og mænd skulle blive ligeberettiget, for før han blev piger opdraget til at være modsat af dreng. Kvinden skulle være dannet og underkastet sig af manden. Denne forskning mente Georg Brandes, at man skulle gøre op med. Man skulle i stedet for at lade pigerne uddanne sig anerkende, at kvinden, ligesom manden, var et kønsvæsen. Selve udtrykket det moderne gennembrud blev skabt af Brandes selv i 1883. Sædelighedsfjernten i 1885-1887 blev det mest markante udtryk for både det moderne gennembrud og Georg Brandes holdninger. Sædelighedsfjernten handlede om seksualmoral, ægteskab og ligestilling, og Brandes indtog her frisindet og liberal holdning, hvor han var kritisk overfor en stram reguleret seksualitet samt ægteskab og familien som institutioner. Herman Joachim Bang blev født den 20. april 1857 og døde den 29. januar 1912. Han blev født i Asseballe på Als i hertugdømmet Slesvig. Han var søn af sognepræst Frederik Ludvig Bang, og hans hustru hedder Thora Elisabeth Salmonine Blak. Herman Bang blev student i 1875 fra Sorø Akademi. Herman Bang var homoseksuel, som man dengang så som noget meget, meget forkert. Ifølge dengang var man ikke normal, hvis man var homoseksuel. Man var syg i hovedet, og man var ikke meget værd. Man lå nederst i hierarkiet. Det kom fra romantikkens tankegang. Det var meget præget af gudsord og var en meget konservativ periode. Derfor var sådan noget som at være homoseksuel ikke i orden. Allerede da Herman Bang var meget ung, prøvede Bang at få en karriere som journalist, novelle- og romanforfatter.
samtidig med at han forsøgte at blive skuespiller og sceneinstruktør, teaterkritiker og teatertænker. Herman Bang, der blev som realistisk forfatter, ville gøre op med de romantiske illusioner. Efter hans far forstod, prøvede Herman Bang at blive skuespiller. Han har ikke held med sine teaterplaner, består ikke teaterprøver og begyndte at sidde på journalistik. Han debuterer i 1878 i Jyllandsposten som petit journalist med småbreve fra hovedstaden. Alligevel kommer teateret og hele teaterets univers og æstetik til at spille en meget vigtig rolle i hans forfatterskab. Herman Bang skrev artikler, der handlede om hans store kærlighed til scenen. Herman Bang blev kritiker, og med hans litterære essay, som indeholdt realisme, fremhæver Brandes en god kritisk bog. Hans bog rummer nogle gode karakteristikker og forfattere som Topsøe Drachmann, J.P. Jacobsen, Balzac, Dumont, den yngre Zola. Han lavede også teoretiske fremstillere af den nye realismes æstetik og metode. Georg Brandes prøvede at lede som forfatter. Hans roman Håbløse slægter lod helten William Høeg være den sidste mand af en helteslægt. Håbløse slægter handlede blandt andet om hans eget liv, om hvordan hans far depressiv psykose og hans mor døde af tuberkulose giver Bang et uledeligt sorg, og hvordan det får ham til at falde for meget ældre kvinder. Der gav Bang en dom for pornografi dengang. På den måde kan man høre, hvordan Herman Bang prøver at gøre op med romantiske illusioner, hvor han gør det modsatte af, hvad romantikken går ud på. Herman Bang håbede at få berømmelse med sin anden roman Fædre. Hovedpersonen her er en kvinde, hvor hun gifter sig med en meget ældre mand, hvis søn hun forelsker sig i. Kvinden bliver pint af sine forbudte og ugenlige følelser, og derved begynder hun på morfinmisbrug, der dengang var et ret nyt fænomen. Han blev kendt som foredragsholder i de skandinaviske lande, og i forbindelse med en række blade, som han skrev artikler til, da han i 1885-87 var i udlandet. Han var først i Berlin, men hans hurtigt blev uvist begav nogle respektløse bemærkninger af Bergens Tidende om det tyske kejserhus. Den bog fik som Herman Bangs tidligere romaner meget kritik for hans utraditionelle og dengang meget upassende måde at skrive på. Derefter tog han til Meiningen, som ligger i Tyskland. Der er et center for udvikling af den naturalistiske teaterkunst. Blev han udvist, men han nåede at møde en ung tysk skuespiller, der viste ham til Wien og Prag. Begge steder blev han overvåget og forhørt af politiet, fordi han blev mistænkt både som anarkist og homoseksuel, der dengang var meget kriminelt. I 1890 havde Herman Bang fundet sin særlige impressionistiske stil, hvor der ikke skal være lange beskrivelser eller psykologiske forklaringer, men en stil, der gør forfatteren til en iagttager, der viser det iagttagende frem, ofte med ironiske kommentarer. Ironien rammer gerne bipersonerne, men skåner hovedpersonerne, oftest kvinder med et uforløst forhold til det, man kalder livet. Som Katina Bay i Ved Vejen, der blomstrer op, da hun for selv elsker sig i husfinden, men hun tør ikke følge sine følelser. Herman Bang har en svaghed for dem, der står uden for det normale borgerliv. Herman Bangs sidste roman, Michael og de uden fædreland, hovedpersonen i romanen er meget kunstnerisk og en del af samfundets anonyme middelklasse. Sjælene i bogen beskrives, hvordan Herman Bang beskrev sig selv, og hvilke levevilkår han så som noget meget gammelt. Som oplæser især af egne værker fik han international ry, som han ønsker at udbrede til USA og Japan. Han blev fundet bevidstløs i toget på vej til San Francisco og døde i Ogden City, Utah. Han blev begravet på Vestergård Kirke i København. Bertha Amalie Skram er født i Alvard den 22. august i 1846 i Bergen, og hun døde den 15. marts 1905 i København. Amalie Skram var en norsk forfatter, dog med en dansk afstamning. Amalie Skram er kendt som en af de største naturalistiske forfattere. Amalie Skram blev en vigtig person i forbindelse med skildring af kvindernes stilling i ægteskabet og den seksuelle dobbeltmoral, og er i dag især kendt med sin ægteskabsroman Konstans Ring, som også blev hendes debutroman. Herefter fulgte en række ægteskabsromaner, der hver skildrer forskellige kvindernes forhold i deres ægteskab i parallelistiske samfund. Hun skilte sig ud fra andre forfattere, i det hun selv var kvinde, og derfor kunne videregive fortællingen set fra kvindens synsvinkel. Amalie Skram berørte en lang række emner i den danske litteratur. Hun omtalte problematikker som fattigdom, prostitution, den religiøse tro, drivvældighed og især kvinders rettigheder. Amalie benyttede erfaringer fra sit eget liv til litterært at kæmpe for den kvindelige umyndighed. Hun manglede erkendelse i Norge og flyttede derfor til Danmark. Amalie Skram har blandt andet skrevet novellen Karens Skjul, som er en historie om en politimand, der opdager befinder sig i en ung kvinde i et skur på havnen. Kvinden, der befinder sig i skuret, hedder Karen. Det er i navnet på titlen.
Karen står i et stort dilemma. Hun har et nyfødt barn. Hun er samtidig meget fattig og har søgt ly fra den kolde vinter i skuret. Politimanden giver den unge kvinde lov til at være i skuret julen over, og da han kommer tilbage efter 3 dage, finder han hende bortgået med sit døde spædbarn ved brystet. I novellen er det politimanden, som er hovedpersonen, men det er den unge kvinde, man følger. I historien om den unge kvinde tager Karen der hånd om de aktuelle samfundsproblemer, der forekom dengang. Blandt andet behandles temaer som kvindernes rettigheder, som Amalie Skram behandlede en del, men den sociale status og religion er ligeledes temaer af fortællingen. Amalie Skram skrev desuden flere selvbiografiske romaner, heriblandt den første omtalte Constans Ring, professor Hermanus og på Sankt Jørgen. Amalie Skram er født og vokset i Bergen, og allerede som 18-årig blev hun i 1864 gift med den meget ældre skibsfører Møller. Efter 13 år i et ulykkeligt ægteskab og parret nåede at få 2 børn, søgte Skram skilsmisse og flyttede til Christiania, som er en by i Oslo. Her begyndte hun at skrive, og i 1884 flyttede hun til København og blev gift med den danske forfatter Erik Skram. I ægteskabet med Erik Skram fik hun endnu et barn, men at kombinere familieliv og forfatterskabet blev svært for Amalie Skram, og hun havde i perioder svært psykiske problemer. Hun lod sig indlægge på sindssygehospitalet i Sankt Hans, og i 1899 blev hun atter skilt. Amalie Skram døde i 1905. Italienske landsbys hattemager. P.S. Krøyer malede den italienske hattebysmager i 1880 i Sora. Maleriet er malet med olie på lærred og er 135,3 cm x 107 cm. Maleriet forestiller en hattemager, der er assisteret af 2 børn, der arbejder i et mærkværksted. Et skarpt sollys falder ned igennem et højsiddende vindue som modlys og fremhæver værkstedets varme og dampe og hattemagerens svedige kroppe. Hvis man ikke vidste, hvilke meninger Krøyer havde med dette maleri, kunne man godt forestille sig, at han havde malet det for at skabe en form for debat, og for at give sin mening til kende angående det sociale forhold. Det er blandt fattigdom, som kom til udtryk i maleriet. Med dette maleri kunne han udtrykke sin utilfredshed med samfundet, både det italienske og det danske. Det meget omtalte sveddråbe kunne vise menneskerne, hvor hårdt de fattige havde det, og hvor meget de slidte for at få nogle penge. Sollyset står i kontrast til det mørke rum og det glødende ild. Det har han gjort for at fremhæve den spinkle fader alene og de 2 små børn. I venstre side står der 2 små børn, som sandsynligvis er kommet på arbejde med deres spinkle lidende fader.